Et lille æg. Var du stiv i går, Kira? Om jeg var stiv i går, jeg fik way too many jægerbombers. Way too many jægerbombers. Thijs er blevet gift med en fyr, så fuld var... Eller med en pige, hedder det. Så stiv var vi. Så fuld var vi. Jeg har ringen på. Yes. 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 Her name is Diana. Diana is my new wife. She's Canadian and very pretty. They're not gonna have sex. But anyway. She can suck a cock. It's gonna be a boring marriage. Ej, She vi can kan bare take få a en dick. elsker og dele ham. Ej, det kunne vi gøre. She can take a dick. Det er det, man kalder delediller. Deldiller. Delediller. Ej, hvor er I sorte. Paris. Paris. And it's still not raining. We die. Still not raining, still good weather. Good Og det weather. regnede også virkelig meget i går. Har du vil være med? Jeg kom næsten ud næsen på hende. Nice. Er det en god milkshake? Men jeg har fået bedre. Milkshaken på Værndomsvej hos Granola. Så alt. Ej, jeg fik det sgu ned. Undskyld. Ja. Så her og hikker og brutter og bøvser. Prøv at komme over i går, hvor jeg skal ud og følge. Pølle. Ej, jeg skal ud igen i aften. Ej, og så skal vi på strip ude i morgen. Ej, jeg skal vi skal ud og se mandestrip. Hvor var det nu? Må du ikke tro? Ej, det vil ikke. Har det dårligt? Ej, hvad er det? Hej. Ej, Ej, hvor er det ulæks. Prøv lige at brække dig. Jeg kan ikke. Så lav the move. Har du lige knækket dig? Selina, har du knækket dig? Nej, der er ikke noget nede i toilettet. Ej, men jeg sidder så kæmpe bøvs. Ej, hvorfor optager den nu? Har du fundet farme, siger? Jeg ved ikke, det er bare virkelig klar. Ikke ødelæg min sko. Ej, Ej, prøv lige at tage den ordentligt på. Selina. Nej, du skal ikke godt tage hjelm, når du gider ikke. hvor kommer det der kryds fra? Hvor kan du se Det er et Fata Morgana. Kan du ikke se, der er et afspejling derhenne? Inde i vinduet. Hvorfor har du ikke hedder penge, Thijs? Fordi du filmer. Så sidder de ned igen. Så Lina, hun har det ikke så godt. Sådan er det. Ja. Nej, vi stemmer bare, hvis du ikke kan lide det. Det sagde du ikke på brækvideoen. Nej, men der var du også fuld, der kunne vi ikke spørge dig. Hvorfor skulle jeg være fagstiv? Åh, jeg føles rart. Der er lige værd med at gå i vejen fra mit eget hoved, det gider simpelthen ikke. Ej, det tager nejlakken med. Hvor sindssygt. Så er nejlakken af. Gør det ondt? Det er ikke så rart, den her nejlakken af på en gang. Gør det ondt lige nu? Nej. Gem dig bare en blik i mit lag. Gør det ondt? Er du kommet til boblen? Nej, eller hvad med Tænk på, hvordan den river den af. Hvis den river et nejlakken af. Ej, altså. Nu var det. Det er dejligt. Lufte.
Er du værd? Jeg skal holde pause. Gider du ikke være med helt op i hovedet? Jeg kan ikke se noget. Nej. Men ved du hvad? Det er sådan set også lidt dumt. Jeg prøver bare at hive til. Nej. Det er ikke det. Det er ligesom lidt sov. Der var så meget. Prøv at se. Ej. Må jeg få et stykke papir? Kira, der ligger et eller andet. Jeg skal bruge noget papir. Der er sindssygt meget betændelse i det. Gider du ikke have noget papir, Thijs? Altså. Det var så ulækkert, det der. Jeg sagde, der var et eller andet galt med det. Det var ikke normalt. Gider du flytte det der? Det er for ulækkert, det her. Det er så meget goofy. Jeg lavede en god der. Ej, det var godt, du fik den der af. Der var sindssygt meget i de kæmpe Ej, du bare sagt. Ej, det er fint. Det gør ondt altid. Ej, det er blevet helt fucked. Det var seriøst. Der var kommet sådan kæmpe... det var så næst. Der var så meget, når vi skulle købe verdens tørste byld. Fordi du siger, den kigger jeg bare på dig, og så er det bare sådan... Det er sådan en boble, hvor du bare siger... Og så kan der bare sådan et gul snask ud af den. Ej, fuck. Det er altså ikke bare lidt. Ej, det lugter også. Jeg var altså ikke sammen. Jeg var ikke... Ja. Og jeg godt have stoppet med. Ej, jeg filmer nu. Nej, du skal ikke filme. Det er vildt.